Vi har så udarbejdet en problemformulering, der lyder således. Hvorledes retfærdiggør romerne deres autoritet med særlig fokus på forholdet mellem slaver og myndighed. Og til vores problemformulering har vi også 3 problemstillinger, og den første problemstilling, den lyder: hvad kendetegner synet på slaver og slaveri? Og der har vi så valgt at inddrage 3 af kilderne fra vores kildesamling, hvor jeg kort vil sige, hvad en slave er, eller hvad slaveri er. Og slaveri kort, det er, når et menneske har juridisk ret til et andet menneske. Altså at man kan egentlig tale gøre med det, hvad man vil, og det bliver anset for værende en form for produkt. Og til det som at belyse det her syn på slaver, der var i Romerriget, så har vi valgt at bruge tekst 36, og i tekst 36, der beskriver Seneca, hvor tekst 36 er fra brev 37, han beskriver sit eget synspunkt på slaver, og hvordan han gerne så andre skulle behandle slaver og jagttage dem. Og Seneca, han ser en slave som værende ikke en slave som værende et produkt eller en genstand, og han ser dem for også at være mennesker ligesom deres herre. Så de skal jo egentlig være på lige fod med deres herre. Og han ser meget gerne, at der er en gensidig respekt og et gensidigt forhold mellem herre og slave. Og hermed har vi valgt at inddrage et citat fra tekst 36, som lyder: nej, vi har dem ikke til fjender. Det var det forkerte citat. Dette sømmer sig både for din forstandighed og for din dannelse. De er jo slaver, vil man vel indvende. Sig hellere, de er mennesker. De er slaver. Nej, de er husfæller. De er slaver. Nej, de er venner af ringestand. De er slaver. Nej, de er medslaver, hvis du betænker, at der er givet lykken ganske den samme rådighed over for dig og andre friborne som over for dem. Ja, og her får vi jo så belyst, hvordan Seneca han ser slaverne. Og slaverne skal ud for Seneca ikke gøres til en pestilens i forhold til herren, eller de skal dermed anses for at være mennesker, og ikke en fjende, som herren har. Og slaverne er ud for Seneca, hvad man gør dem til, og de skal ikke ses som fjender. Netop dette med god behandling af slaver er et vigtigt element i denne her tekst 36 fra Seneca. Og her har vi så endnu et citat, der lyder: nej, vi har dem ikke til fjender. Vi har dem ikke til fjender, men vi gør dem til fjender. Jeg vil her for øjeblikket ikke tale om hvor øvrige grusomme og umenneskelige færd imod dem, at vi ved den måde, hvorpå vi behandler dem, ikke engang tænker på, at de er mennesker, men mishandler dem som lastdyr. Jeps. Og så har vi også valgt at inddrage tekst 37, som er af Paulus, der beskriver slaveri, og hvordan han ser på det. Og i teksten, der beskriver Paulus egentlig talt den skæbne, man er blevet lagt for dagen ud fra Guds synspunkt, eller hvordan han ligesom har gjort det til. Og man skal derfor følge det, som man er givet, og hverken skamme sig eller modsige sig sin plads i samfundet, om man er slave eller herre. Og den her tekst 37, den har et ret religiøst budskab om, at man skal både elske sin næste, men man skal også tage sin hverdag, som Gud har givet sig den. Og slaverne, de skal adlyde deres herre, og det betyder så også, at herren han skal passe på sine slaver. Og som der står i teksten her, et citat, der står: og I, som er herre, optræder på samme måde over for dem. Lad være med at tro. I ved jo, at de og I har den samme herre i himlen, og han gør ikke forskel. Og det er egentlig om, at der skal være gensidig respekt mellem herre og slave. Vores anden problemstilling er så, hvilken forpligtelse havde den romerske stat til borgerne og slaverne. Og her inddrager vi så kilden tekst 3 af Cicero, og så perspektiverer vi så til nutiden. Og kilden tekst 3 er et brev fra Marcus Cicero til sin bror Quintus, der var prætor og statsholder i Lilleasien, den romerske provins Lilleasien. Cicero beskriver i brevet, hvordan man som embedsmand for Romerriget
et ansvar over for befolkningens velfærd i provinsen. Og så har vi så taget et citat fra teksten, og det lyder på: du skal have hele din sjæl og al din magt søge at holde fast ved den politik, du hidtil har anvendt over for dem, som senatet og romerfolket tidligt har overdraget at beskytte og beherske som øverste embedsmand, at vise kærlighed, forståelse og på enhver måde værne om dem og sørge for deres velfærd. Ja, han beskriver også, hvordan Romerriget værner om befolkningens sikkerhed, og det kan man så se i et andet citat fra samme tekst, hvor samtidig bør Lille Asien ikke glemme, at det ikke vil være gået fri for nogle ulykker, der følger af freden af krig med fjender udefra eller indre stridigheder, hvis det ikke stod under romersk overhøjhed. Og han nævner ligesom det her klient-herre-forhold mellem borgerne og staten, hvor at, man betaler skat som borger og som provins for så at blive beskyttet, så man ikke kommer i krig, og at man har arbejde i provinsen og sådan noget. Og det har vi så valgt at perspektivere til den danske velfærdsstat, hvor vi også har et socialt sikkerhedsnet, hvor vi betaler skat for ikke at blive arbejdsløse og gå for lyd og koldt vand. Ja. Ja, og til problemstilling 3, som hedder: hvorvidt kan Senecas og Paulus holdninger til slaveri sammenlignes med det syn, James Hammond havde på slaveri. I tekst 3, som er en tale fra 1858 af James Hammond, som var senator og plantageejer i syden, får man indblik i, at 1800-tallets USA var et samfund, der ligesom Romerriget var fuldt afhængig af slaveri. Der oplyses også i artiklen "Verden har aldrig set flere slaver" fra Kristi Dagblad, at slaveri stadig eksisterer nogle steder i verden i dag, og ifølge kilden er der mindst 27 millioner mennesker i dag, der lever under vilkår, som svarer til fortidens slaver. Der er til gengæld forskel på den måde, slaveri bliver retfærdiggjort i det antikke Rom og i nyere tid, mere specifikt i 1800-tallets USA. I tekst 37 beskriver Paulus i et brev, at Gud som autoritet bestemmer menneskets skæbne, og derfor skal man som slave ikke tage sig af, at man er blevet slave. Det Paulus mener er, at man skal fokusere på, at man gør et godt arbejde efter Guds vilje og fortsat underordner sig myndighederne, da de er forordnet af Gud. Han siger: vil du slippe for at frygte myndighederne, så gør det gode, og du vil blive rost af dem, fordi de er Guds tjener til dit eget bedste. I tekst 3 forsøger James Hammond at retfærdiggøre slaveri, men til forskel fra Paulus, så inddrager Hammond race for at understrege den sociale ramme for slaveri. Ifølge Hammonds Mudsill Theory, så må der i alle samfund være en klasse, der udfører samfundets slidopgaver. Han mente så, at den sorte race var den klasse, der var tilpasset dette samfundsbehov. Hammonds forsøg på at retfærdiggøre slaveri kommer tydeligt til udtryk, når han siger: vores slaver er sorte, af en anden og ringere race. Den status, vi har givet dem, er en ophøjelse. De er ophøjet fra den tilstand, hvor Gud først skabte dem ved at blive vores slaver. Det er selvfølgelig vigtigt at pointere, at Hammond som plantageejer fra syden ikke er repræsentativ i forhold til hele USA's syn på slaveri. I tekst 36, som er et brev, hvor Seneca han snakker om slaveri, kritiserer han den måde, slaver bliver behandlet på. Han siger eksempelvis: jeg vil her for øjeblikket ikke tale om hvor øvrigt grusomme og umenneskeligt færd imod dem, at vi ved den måde, hvorpå vi behandler dem, ikke engang tænker på, at de er mennesker. Det er dog vigtigt igen at pointere, at der ikke er noget sted i brev, hvor slaveri som socialt system bliver kritiseret. Men Seneca han forsøger ikke at retfærdiggøre slaveri som Paulus og Hammond. Noget fælles ved synet på slaveri fra Romerriget til 1800-tallets USA, der kan uddrages fra kilderne, er selvfølgelig, at slaver blev set på som en form for redskaber
der havde en funktion at udføre til gavn for samfundet. Men igen, den afgørende forskel mellem slaveri i Romerriget og 1800-tallets USA var, at slaveri i det antikke Rom ikke var racebetinget. Slaver i Romerriget blev ikke på samme måde anset som underleje på grund af deres race eller etniske oprindelse, som de slaver i USA, der oprindeligt kom fra Afrika. Romerne fik mest af slaver som krigsbytte, hvilket nok også har haft betydning for slavernes status. Opslaget om slaveri på leksikon peger også på en anden forskel mellem det antikke slavesamfund og slaveriet i 1800-tallets USA, hvilket er, at ufrihed og underkastelse var et norm i antikken, hvorimod slaveri i USA i 1800-tallet var en del af den kapitalistiske verdensøkonomi, baseret på upersonlige afhængighedsforhold. Det kan altså konkluderes, at de syn på slaver i det antikke Rom og 1800-tallets USA, der bliver beskrevet gennem kilderne, kan i høj grad opfattes som kynisk. Og blandt andet Paulus brev illustrerer en måde, hvorpå romerne forsøgte at retfærdiggøre deres autoritet, nemlig gennem Gud og religion.